dele en opskrift på en virkelig lækker kyllingegryde med jer. Det er en sådan lækker simmerret med masser af grøntsager. Der er nogle svampe, fælge og grønkål kommer i. Men man kan faktisk tage den her ret og sådan tilpasse den til sæsonen og tilsætte lige præcis det, du har lyst til dig i sæsonen. Det er lidt inspireret af den franske sådan coq au vin, som hedder, ja, det betyder kylling i vin, fordi vi laver en dejlig hvidvinsauce, som jeg også lige jævner med en smule fløde. Det er sindssygt lækkert, og det første, vi skal have gjort, er at brune noget kylling. Jeg bruger en hel kylling, som jeg lige parterer, men du kan også købe sådan en kyllingeblanding af over- og underlov og bruge det i stedet for. Så jeg parterer hurtigt kyllingen, og så skal vi have brunet stykkerne over i gryden i noget smør. Imens kyllingen står og bruner derovre, så hakker jeg og snitter jeg grøntsagerne. Jeg holder bare lige øje med den og vender den lidt, så den bliver brun på alle sider. Men vi skal have gjort nogle løg klar, så jeg tager et helt almindeligt løg og skærer det i nogle tynde både. Og så hakker jeg noget hvidløg fint. Så skal vi også nogle krydderurter i, og der bruger jeg i dag rosmarin og salvie, hvilket jeg synes smager fantastisk til kylling. Du kan også bruge sådan noget som persille og timian, hvilket også er rigtig lækkert. Så det starter jeg med at snitte, og så skal jeg også lige over og vende kyllingen derovre, tror jeg. Nu er jeg ved at snitte de andre grøntsager, der også skal i gryden, og der tager jeg nogle champignon, der kan man bruge lige hvilken type svampe, man har lyst til. Og så fennelke. Og fennelke, den snitter jeg simpelthen også bare i nogle skiver og kommer det i gryden. Grønkålen her, den venter jeg til gengæld med til sidst, så vi sørger for, at de her grønkålblade bliver sådan bløde og lækre og saftige, men ikke sådan helt mørkegrøn og kedelige. Så jeg smider de her to ting i gryden til en start. Så skal vi have noget hvidvin i. Der tilsætter jeg en halv flaske. Så kan man jo passende drikke den sidste del, imens man står og venter på, at retten her den simrer færdig. Jeg kommer kyllingen tilbage i gryden og tilsætter lidt bouillon, og så skal det altså lov til at stå og simre i sådan 20 minutters tid, indtil den her kylling er mør. Du kan sagtens lade det stå og simre længere tid, hvis du synes, men sådan cirka 20 minutter tager det, for at kyllingen er tilberedt. Nu er kyllingen veltilberedt, så jeg vil tage den op af gryden, komme den her over i en skål og lige sætte den til side et øjeblik. Og så skal vi have kogt den sovs der tilbage op med noget fløde, og så skal vi have den her grønkål i, inden vi vender det hele sammen, og så er det klar til servering. Så er der en lækker kyllingegryde klar til servering. Jeg kan anbefale at servere den med en kartoffelmos eller rødfrugtmos, men den smager også rigtig godt med pasta eller ris. Så det er fuldstændig frit op til jer, da man kan også bare servere noget brød til. Rigtig god fornøjelse. Jeg håber, I har fået lyst til at prøve opskriften.